Velkommen til Borax Ejendom. Jeg står her lige nu i en fantastisk lejlighed på 126 kvadratmeter ved Tøndesgade 1D, første til højre. Super fin lejlighed, lækker beliggenhed ved Paladspassagen. Og så er det en helt ny lejlighed, der er aldrig nogen, der har boet her før. Så den står faktisk bare klar til, at der kommer en rigtig fin leje herind. Så det er bare champagne, der skal poppes op, og så kan man egentlig bare fejre, at man får en fantastisk lejlighed som denne. Den lejlighed tilbyder samlet set en stor stue med 3 soveværelser, og derudover en super fin terrasse vendt mod Paladspassagen. Især i sommerperioden har du et fantastisk miljø. Forår, efterår, lige så vel, og også vinter. Men sommertiden, det er i hvert fald, der var rigtig mange turister, der kommer til Vejle. Så generelt et socialt område med masser af liv i form af mad. Det er ikke et festområde, så alarmmæssigt om aftenen er det ret godt. Men i form af, at man godt kan tænke sig at få noget lækkert mad, så er det faktisk stedet, man skal komme til. Men New Yorker-væg, som vi også har med herinde, gør det også, at der kommer godt med belysning ind på det værelse, der er herinde til stuen. Man kan både bruge det som et værelse, man kan også bruge det som et spiseområde, eller hvad man nu tænker. Det er egentlig kun fantasien, der sætter grænser. Det du får med et køkken her, det er ikke bare et køkken. Det er et køkken, der kan noget i form af, at der er genvækstanlæg i forhold til klimaet. Det gør også samtidig, at man har et super fint HTH-indretning. Derudover så er hårde hvidevarer af Miele. Vi går meget op i kvaliteten. Så er der jo spot ved køkkenet, og så har vi masser af skabsplads i form af, at der også er hovedindgang til køkkenet, hvor man også ligesom, når man kommer ind, også kan placere sine sko og alt det hverdagsting, der nu skulle være. Jeg står her ved Paladspassagen nu, her hvor alle vores lejligheder er. Og står du med en drøm om at gerne vil bo i Vejle Centrum, så går du ind på borax.dk, gå ind under kontakt. Du kan altid finde mig derinde. Jeg hedder Milad Kaspian. Jeg har en nøgle klar til dig. Så står du der med en kæmpe drøm, så skal jeg nok opfylde den for dig.